Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har fået sådan en Snickers-drik. Og ja, det står her shake, Snickers. Snickers shake. Okay. Min mor havde smagt den. Hun sagde, at den smagte sådan af kakao. Jeg ved ikke, om det siger alt for meget, men dufter bare chokolade og kakao. Dufter bare fint af. Det smager igen. For jer derude gør vi det så mange gange vi kan. Det smager nødder med røv på, altså. Hold op, den smager dårligt. Så skulle jeg lige ned med en Nicoline hyldeblomst sodavand. Men tusind tak fordi I så med. I må meget gerne give den her video et like, for at jeg skal lave andre challenges. Og ja, I må også meget gerne abonnere på den her kanal.